lige nu og her, så skal vi have Hillerød Rockkor med på de næste par numre. Og de kommer ikke 10, mand. De kommer heller ikke 15, de kommer heller ikke 20, de kommer heller ikke 25, de kommer heller ikke 30. De kommer heller ikke 35, de kommer heller ikke 40. De kommer heller ikke 45, de kommer heller ikke 50. De kommer heller ikke 55. De kommer 60, mand, og damer her. Så skal vi lige have nogle hænder i gang her. Det tror jeg, vi skal. Vi skal. Hey! Skal vi sætte os bad på? I wanna be